I den her video her, der vil jeg fortælle lidt om at vaske børnetøj, altså håndstrikket børnetøj. Hvad skal du være opmærksom på? Og jeg præsenterer dig for to uldvaskemidler, og kender du et helt andet, så bruger du bare det. Så længe det, der er rigtig vigtigt, det er, at der står til uld og finvask. Det er enormt vigtigt. Og det der med at vaske shampoo og sådan noget, der er nogle gamle huskeråd, lad være med det. Det er faktisk meget billigere bare lige at købe sådan en flaske uldvaskemiddel, end der at bruge en eller anden shampoo. Fordi jeg bor på landet, så foretrækker jeg det her uldvaskemiddel, der beskytter mod møl. Det har en lille smule duft, men det er ikke duft med parfume, det er eteriske olier, så jeg er ikke så bange for det med duften, og duften er meget, meget mild. Det der er ved den her, det er, at den skal ikke skylles ud, og den bliver simpelthen ved med at beskytte det her strik mod møl. Jeg tager nogle nøgler garn med her for at vise lidt om det med vask. På den her, der står der, kan maskinvaskes på håndvask eller uldprogram maks 30 grader. Og det skal jeg nok lige vise på vaskemaskinen også. På det andet her, der står der handwash, lay flat to dry. Det betyder altså, at den skal altså vaskes i hånden hernede. Og det er så i lunken vand, altså noget, hvor du stikker albuen ned, og så mærkes vandet bare helt almindeligt tempereret, overhovedet ikke varmt. På denne her, skal jeg lige finde det. Bup, bup, bup. Der står det ikke engang så tydeligt, men der ved jeg, der står det på deres hjemmeside. Den her, den kan vaskes i maskinen. Det står faktisk lige her, der er vaskesymbolerne. 30 grader i maskinen, og den skal så også ligge tørre. Den skal ikke tørre tumbleren. Nu har jeg fyldt vand i min håndvaske, og for at tjekke om vandet det har en okay temperatur, så stikker jeg albuen i, og så kan jeg faktisk mærke, at det mærkes en lille smule varmt. Derfor så giver jeg det lige lidt mere. Præcis som når du skal bade et lille barn. Og så skal jeg have en lille smule uldvaskemiddel i. Og fordi jeg håndvasker, så bruger jeg jo så den her Rapture. Og i maskinen, hvor det jo bliver skyllet, der bruger jeg neutralen. Til den her, der bruger jeg ikke ret meget. Jeg bruger mit låg her til at dosere med. Så hælder jeg bare lige en lille dråbe. Du ser, det er ikke ret meget. Og så kører jeg den lige rundt her. For det er jo bare lige et par shorts, jeg skal vaske. Sådan der. De her, de skal nemlig håndvaskes, fordi det er 100% uld. Og så lægger jeg dem bare ned i her. Sådan der. Jeg gør ikke så meget andet, end at jeg står og klapper lidt ned. I virkeligheden havde jeg ikke behøvet at vaske de her seler sammen med, fordi at de er jo ikke blevet beskidte. Og uld bør heller ikke vaskes for ofte. Men de her, der er blevet spildt lidt mad på. Og sådan. Når jeg skal fjerne en plet, så gør jeg det hele vådt først. Og så går jeg ind og finder, hvor pletten er. Jeg kan godt finde på lige at markere pletten med en nål eller et eller andet, for jeg er jo ikke rundt og rode for meget i det. Så tager jeg en lille smule sæbe og kommer på. Og så kører jeg rundt sådan her, ganske forsigtigt, uden at passe på, at jeg kommer til at filte og dupper lidt op og ned. Og så lader jeg det igen bare ligge ned i vandet. Og så her der lader det ligge i 10 minutter. Max. 5-10 minutter. Og når det er gjort, så tømmer jeg for vand. Så har jeg fået tømt vandet ud, og så skal jeg lige have presset lidt af vandet ud. Og jeg lægger mit strik sådan ret godt sammen. Ligger det op på kanten her på min håndvask. Det er derfor, at håndvasken altid er så god i stedet for en balje. Og så presser jeg uden og minkelere for meget rundt med mit strik. Så presser jeg bare lige her. Sådan der. Og sådan der. Så er der mange, der godt kan lide at rulle ind i et håndklæde og lade det ligge tørre. Det kan jeg ikke. Jeg synes, det kommer til at lugte jordslået. Nu vil jeg lige vise dig, hvad jeg gør. Jeg smider nemlig hele baduljen ind i vaskemaskinen. Og nu kunne jeg jo have brugt det uldvaskeprogram. Det har jeg her. Men min maskine, den drejer hurtigt rundt. Og så begynder den at kaste ned sådan her. Sådan så ligesom ryger ned her i midten. Og det gør altså, at ulden filter. Derfor vasker jeg konsekvens ikke uld i min vaskemaskine. Og det er en Goranje oldgammel. Sådan her. Den egner sig altså ikke til at vaske uld i, selvom den har et uldvaskemiddel. Eller uldvaskeprogram. Det jeg gør, det er, at jeg centrifugerer. Så jeg kører den altså om her på centrifugering. Og her der står den så til 1400 omdrejninger. Det giver den altså ikke lige.
Sådan der. 700 omdrejninger er rigtig fint til uld. Og så tænder jeg bare. 12 minutter tager det, siger den. Og så begynder det jo bare at dreje rundt herinde. Og når det så kommer ud, så er det skal ligge og tørre fladt. Fordi jeg har varme i gulvet, så ligger jeg et håndklæde på gulvet. Jeg har lagt det dobbelt, og så glatter jeg ligesom bare mit strik ud, sådan som jeg gerne vil have, det ligger og tørre i form. Fordi det her er en rib, så skal jeg ikke rive i den, for så vil den blive alt for stor. Du kan se her, fordi mit barn har brugt det her stykke strik rigtig meget, så er der kommet lidt fnul. Til det, der tager jeg en ubrugt engangsskraber, og så i retningen med strikket, der barberer jeg den bare lige en gang. Det kan du også gøre, selvom den er tør. Men pas på, at du ikke kommer til at rive hul, så det handler altså om at være lidt forsigtig. Men du kan meget let gøre det med en engangsskraber og lige få fjernet det her overskudsuld. Det, der er vigtigt, det er, at du arbejder i den her retning her, hvor strikket ligesom ligger. Du må ikke begynde at arbejde på tværs. Du kan også sagtens arbejde i den her retning. Det er også okay, men bare ikke på tværs af strikken her. Sådan der. Det er en dum idé at begynde at sidde og hive i de her nuller, men fordi så kan man gøre det hele meget værre. Den bedste metode er altså at tage en engangsskraber eller en uldkam. Du kan sagtens bruge en uldkam også. En engangsskraber har de fleste af os bare lige liggende. Sådan der. Og det er meget, meget let. Det her, det gør jeg på begge sider. Jeg gør bare på den ene side, mens det ligger og tørrer her. Og så når jeg vender den, fordi det er nemlig sådan, at jeg med et par timers mellemrum, maks 4-5 timer, så vender jeg altså lige de her bukser her. Her der har en, der driller lidt. Dem, der ryger lidt ned her imellem min fede rib, dem kan jeg godt finde på at plukke lidt, fordi de er jo gjort løse med skraberen. Sådan her. Så ligner det jo altså et par nye bukser igen, når man er færdig med at give dem sin behandling her. Sådan der. Det her, det var altså vasketips, som du kan sende med, når du har strikket noget op til folk, der ikke strikker, sådan så de kan finde ud af at vaske og passe godt på deres strik.